Lad os høre, Jesper, hvad kan du fortælle seerne, hvad er det, du laver her? Jamen, til daglig er jeg her i Aabenraa stationsleder for den nordøstlige del af Sønderjylland, det vil sige dækkende stationerne her i Aabenraa, i Haderslev, i Vojens og i Tinglev. Og jeg er personalleder for ambulancefolkene. Det er opdelt fagspecifikt sådan, så at vores autohjælpsredere, de refererer til en af mine kolleger, som normalt sidder i Toftlund, og jeg er så personalleder for de ambulancefolk, der er ansat, som er langt den største gruppe af personal her i det område her. Lad os høre, hvordan er du startet i sin tid her ved Falk? Jamen, jeg startede lidt ligesom de fleste af jeg uddannet falkredder. Det blev jeg i Horsens, kom fra Tinglev her i Sønderjylland, og startede som redderelev i Horsens og gennemførte min uddannelse derop. Så efterfølgende var jeg redder i Kolding i en årrække, og var en afstikker på vores vagtcentral og sidde som akutdisponent der. For så at vende tilbage til ambulancetjenesten i 7 år i Sønderborg. Og søgte så ledervejen og har været leder her siden 2007. Har været leder samlet set siden 2006. Så det er sådan, det er min vej gennem Falk. En utrolig spændende vej, som har givet mig en enorm indsigt i både vores forretning, men også det fantastiske erhverv, det er at være redder og muligheden for at hjælpe mennesker i dagligdagen gennem netop det her erhverv. Så du ender med at blive direktør for Falk? Nej, det tror jeg ikke helt. Så langt rækker mine ambitioner ikke. Jeg tror godt, jeg vil være ærlig at sige, jeg befinder mig rigtig godt her sammen med mine dygtige redder her i mit område. Og det motiverer mig i dagligdagen til, at det her det er lige mig. Det er ikke fordi, at jeg ikke stiler efter, hvad skal man sige, karrierevejen, men jeg befinder mig godt her, og derfor har jeg ikke det udpræget behov for at skal rejse herfra. Det er meget vigtigt, at man har et job, man holder af, og det er tilfældet med dig. Hvordan startede det? Hvad var det, der fik dig til det? Var det noget familiært, eller noget, der fik dig ind til Falk i sin tid, eller bekendte og sådan noget? Det er faktisk meget sjovt, fordi jeg har det egentlig på samme måde som Michael, min redder. Ja. At jeg havde ikke noget familiært overhovedet. Det var, da jeg sad og var færdig med folkeskolen, der tænkte jeg, enten så skulle jeg ind til politiet, eller så skulle jeg være redder. Og da jeg var for ung til at søge ind til politiet, og ligesom vidste på det tidspunkt, det var godt at have en erhvervsuddannelse for at søge ind til politiet, så søgte jeg ind til Falk. Men fandt en enorm glæde ved, at når vi kommer som reddere i sin tid, så, og stadigvæk gør for den sags skyld, så bliver vi jo altid mødt af glæde, hvor jeg egentlig hurtigt blev bevidst om, at politifolk ikke altid, ikke fordi de ikke er glade for deres job, men de bliver ikke altid mødt med den samme venlighed. Og det gjorde egentlig meget hurtigt, at jeg tænkte, at det her, det var, jeg var lige kommet på den rette hylde. Ja, det er, som du selv siger, det kan vi læse i medierne, ikke? Det kan være et utaknemmeligt job, politimand. Ja, ja. Men vi har jo desværre også hørt noget om både brandvæsen og ambulancefolk osv., det er blevet chikaneret. Det er så mere i de større byer. Men det har I ikke været udsat for her? Altså, ja, der er en tendens i samfundet desværre til, at der er flere og flere typer, også i lokalområderne her, hvor man bliver mødt af, og det kan jo være alt lige fra psykisk sygdom til påvirket af narkotiske stoffer, alkohol osv. Der er en større uvenlighed i samfundet. Det er ikke sådan, at jeg kan sætte en procentdel på at sige, at i 1% af de ture, vi kører, der bliver vi mødt. Men vi oplever det ofte og ofte, og vi registrerer det faktisk i dag for ligesom at kunne måle, om der er en tendens i samfundet, hvilket vi må sande, at på et relativt tidspunkt, tidligt tidspunkt nu her, der er der en tendens til, at vi ofte og ofte bliver mødt af mennesker, som heller ikke vil os det godt. Og det er jo rigtig, rigtig ærgerligt, fordi vi har kun et formål, det er at hjælpe folk, uanset om det er en psykisk lidelse eller en somatisk, altså det kunne være et brækket ben eller andet. Men det kan så her være en opfordring til, at man holder sig fra de der drengestreger, hvis det er sådan noget, der foregår, eller andre ting at chikanere, hverken politi eller ambulance osv. Det er trods alt en hjælp, der kommer frem. Det er så et helt tilfælde, kan man sige, at det lige blev Falk, fordi at politiet ikke optog på daværende tidspunkt så unge mennesker. Og det
er politiet nok lidt ked af i dag. De mangler jo nogle gange nogle flere betjente, siger de da i hvert fald. Ja, ja, det er rigtigt, ja. Så de rekrutterer jo også, og mangfoldigheden i politiet er selvfølgelig også, ligesom den er her hos os, bredden på dem, man tager ind. Altså det er meget normalt, også i vores fag, og det var det ikke tidligere. Der var ikke mange kvindelige reddere tidligere, hvor det er jo rigtig godt for samhørigheden, også på stationen, at vi har fået flere kvindelige ansatte i dag i redderfaget. Det er faktisk en almindelighed nu her, og jeg er også så heldig i mit område at have en del piger ansat, og de gør det super godt. De har deres styrker, og mændene har måske nogle andre styrker, men de to ting kombineret giver nogle rigtig gode enheder, så det kan vi se ved politiet, og det er det samme, der gør sig gældende her. Vi skal jo afspejle hele samfundet i forhold til kønssammensætning og så videre, også med etniske minoriteter, og det er også noget, vi lægger vægt på i Falck, at vi får ansatte egnet personale, der kommer fra både alle samfundslag og også etniske sammensætninger. Så det er en klar styrkelse, vi ser både i dagligdagen, men også ude på gader og stræder, fordi at vi indimellem kommer i miljøer, hvor de så har deres styrke. Så det er en rigtig god ting. En god udvikling, der har været over årene her for vores fag. Nu siger du det der med andre etniske grupper. Jeg har som førstehjælpsinstruktør oplevet en falkmand, Københavns Brandvæsen, eller hvad det var, der fortalte om, at det kan faktisk, de har været udsat for, at når man kommer ud netop med andre kulturer osv., så kan det være et problem, for eksempel at blot personen for give hjertepassage og sådan nogle ting. Har I oplevet sådan noget hernede? Ja, altså det er også dagligdag i Sønderjylland. Det må man sande, at man skal være enormt bevidst om, når man henvender sig, og det er noget, vores redder bliver uddannet i, at når man henvender sig til andre kulturer, hvor så er det vigtigt at være bevidst om, hvem det er, man henvender sig til, og få accepten i familierne, fordi at vi skal respektere alle de kulturer. For os er det jo ligegyldigt, om det er alkoholikeren nede på hjørnet, eller direktøren, vi kommer i hans fornemme hjem, så behandler vi mennesker ens, ja. og det er noget, vi lægger enormt vægt på, både ansættelsesmæssigt, at den empati skal være til stede blandt vores redder, men i særdeleshed, at deres adfærd i dagligdagen skal være med respekt for alle kulturer og alle samfundslag. Hvordan har du så, fordi det er forskel på jer også inden for, at dengang du var redder og kørt på gaden, hvordan oplevede du det der? Var det også, som man ofte hører det der, at unge mennesker og børn for den sags skyld, det kunne påvirke en? Ja. Altså, da jeg kørte som redder, havde jeg ikke selv børn endnu, og jeg vil sige, at der sker noget udviklingsmæssigt med ens personlighed, når det er sådan, at man bliver familiefar og får et ansvar over for nogle børn, så ændrer det sig naturligt også helt karaktermæssigt. Så ja, det har forandret sig over tid for mit vedkommende, og det tror jeg heller ikke nødvendigvis er så unaturligt blandt vores redder, at det er virkelighed. Vi er altid blevet påvirket af, når vi er ude for tragiske ting. Og sådan er det i dag, sådan var det også dengang. Dagligdagen i dag er bare gudskelov, at min redder er super god til at håndtere og takle de her situationer, de kommer ud i, når det er sådan, at de her tragiske tilfælde de opstår. Hvad enten det er børn eller tragiske sjæle dybest set, som er efterladt i samfundet, så er de gode til at takle de her ting og snakke med hinanden. Og der er Falck en unik virksomhed, synes jeg, fordi at man er rigtig god til også at tage hånd om og være opmærksom på, at når de her ting de opstår, så bliver de ikke tiet ihjel, så bliver de talt nærmere ihjel. Sådan på den gode måde, sådan så vores redder de føler opbakningen. Det er målet hele vejen igennem, og det er også det, vi klart kan tolke ud af dagligdagen, når vi holder møde med vores arbejdsmiljørepræsentanter. Det er, at man værdsætter det system, der nu engang, man ved, at der bliver taget hånd om en, hvis man er i en situation, hvor man har behov for det. Jesper, så har I sådan noget som krisepsykolog og så videre, der kan tage sig af det og få en samtale med de pågældende, og samtidig, at de andre kolleger også er en slags psykologer, for det er de jo så, hvor man fortalte det helt godt igen. Ja, altså det er et stort system i dag, på flere niveauer. For det første er redderne super rigtig, rigtig gode og empatiske til at tage sig af folks de hændelser, der måtte opstå derude i første omgang. Redderne kan jo ikke sidde ved dem i mange timer, så der skal være et system bag ved det. Så sådan lige den akutte psykiske førstehjælp, den er redderne uddannet til, og de er rigtig gode til det.
de er også rekrutteret til at netop at kunne varetage de ting. Når det så er sagt, så kører der jo et system bagved, fordi en ting er, at redderne er gode til at håndtere patienterne og pårørendes traumer, men det er også vigtigt, at redderne selv mærker efter i deres egen krop, og der har man på flere niveauer i Falk, man har nogle akutvagthavende, det kunne typisk være nogle af mine kolleger, som har en uddannelse til at debriefe og håndtere på vores personale den første reaktion. De tager også ud til pårørende og til familie og så videre, der har været udsat for tragiske hændelser. På det helt overordnede niveau har vi i Falk rigtig mange krisepsykologer, både i Aabenraa og Sønderborg og mange andre steder, som vi kan koble vores medarbejdere på, men som jo også er et forretningsområde i Falk, at vi tilbyder den service til vores kunder og folk, der måtte have behovet. Og dem kan vi koble på, både når vi har tragiske hændelser ude på gader og stræder, men vi kan i særdeleshed også bruge dem på vores egen ansatte, når det er sådan, at der opstår noget, hvor vi bare må sande. Og den ydmyghed skal vi have, at vi skal kende vores begrænsninger. Når vi ikke kan klare det længere, så skal vi henvise til dem, der er meget, meget bedre til at håndtere det, end vi er. Og det synes jeg egentlig, det kommer vi langt med i hverdagen, og jeg synes egentlig også, vi lykkes med det. Sådan noget som frafald, det kan vel ikke undgås her af personalet. Det er vel nogen, der siger stop og ikke kan det her, når de har været ansat et stykke tid, eller har været udsat for noget helt specielt? Ja, det skulle man egentlig tro, men det er faktisk ikke tilfældet. Og når jeg siger det så kategorisk, så vil jeg sige, på mine efterhånden næsten 9 år som leder, der tror jeg faktisk ikke, jeg kan huske den eneste, der er stoppet på den baggrund. Så det er ikke almindelighed. Altså selvfølgelig er der over tid nogen, som stopper, som må sande, at det her, det er ikke faget for dem. Men det vil jeg sige, der er en årsag til, at vi er en af de virksomheder, der både har rigtig mange 10, 25 og 40 års jubilæer. Og mange Falk-folks historie er, når de står til deres 40 års jubilæum her på stationen, at det sjove er, at talen kommer til at lyde på, at man den første dag tænkte man, da man startede på stationen for 40 år siden, at man skulle bare lige ind og have et par vagter, og så var man videre efter et halvt års tid. Og nu har han været her i 40 år. Og den historie, den går så igen. Så et eller andet drager redderne til at blive her. Der er et fantastisk sammenhold blandt redderne, og det tror jeg, det er nok en af hovedopskrifterne på, hvorfor man bliver i det her fag, fordi man det er lige... Man får dækket mange af de der arbejdsmæssige behov, som man stiler efter. Jesper, du får tak, fordi vi måtte besøge her på faldstationen her i Aabenraa på Løgumklostervej, og held og lykke fremover for jer. Ja, tak.